floksom. Og vi får første rytter, Janne Vejleby Rasmussen på banen. Og Pernille Pilker må holde sig klar. Var det ikke det, vi havde? Nej, det var den lanceret også. Men det var den der. Men der er da også et eller andet galt, at nu har de så fået stålet Solbakken tilbage over i FCK, men der har fandme også været noget galt over, ikke? Ja. Der er godt nok lige vendt rundt på bund og top, der. Ja. Men lige pludselig så har de fundet melodien. Ja, og lige stand med Esbjerg også, det er det også. Ja. Jeg synes jo, han har ikke købt rigtig en ham over i FCK. Der, altså. Nej, ham der, hvad fanden var han hed? Nej. Der får jeg ham Idi, der han kan det. Ja. Det var i sidste år, ikke? Ja. Det blev fløjt af hende nu. Nej, det går da egentlig rimeligt. Og nu er vi da halvvejs, er vi? Godt 1,5 minut hen i programmet. Fantastisk. Når hun ser det der video, så slår hun jer ihjel. Ja, det gør hun. Jeg vil ikke være hjemme, når det er det. Jeg har også meget video med, at jeg siger, hvor fanden med det her sådan et er det ikke, hvis jeg laver fejl eller sådan. Og vi får Pernille Pilker på banen. Og Heidi Skov Nielsen må holde sig klar. Og foregående rytter havde 16 fejl i hovedtrækningen i 91,5. Hold op. Og efter Pernille skal vi have banen sat 10 cm op. Kom du bare forbi, Bent. Det er jo ikke bare lige at kigge over bag jer. Det går ikke for godt i trav. Nej. Og vi skal have banen sat 10 cm op. Og foregående rytter havde 0 fejl. Det lyder voldsomt, men når man står ved siden af Line og står og filmer, så kan man bare høre det der kamera der hele tiden. Og vi har 2 ryttere, der skal springe 75 cm. Det er Heidi Skov Nielsen og Maria Skovsborg. Og når de har sprunget, så kommer Hold op. Så får hun klapsalve for at ringe. Det gør hun da.